Alle sammen! Alle sammen! Morgen lige firkant. Jens. Goddag. Goddag. Det er sat med længe siden. Ja, det er så. Er du helt ordentligt op? Ja, det er jeg. Fedt, John. Ja. Jo, så det er meget godt. Jeg tror godt, jeg tør tage med rundt i turen i dag. Lovely. Ja. Ja. Skide godt. Fyns fede spor. Wow, Matzohn! Må man ikke tisse op ad den? Oh. Hej Pia. Hej. Det er prisen, du skal skille skære eller reparere. Var de her godt? Nej, det er nogle platteugler, mand. Er det nogle spasser? Ja, det er spasser og platteugler. Nej, det skal ikke finde det. Ja. Skal vi køre, eller skal vi vende på krudt? Beaten by the tracks. Yes. Ui.
Er det, hvad en sportsmand spiser til morgenmad? Der er sådan nogle kager og det hele. Du skal ikke med. Velkommen til. Jeg hedder Morten. Hej Morten. Ja, god stil. Hej Morten. Og jeg er formand for foreningen, der laver... To år siden. Der var jeg. Godt. Der er flere af der. Sådan jo nemt, mand. Hold nu kæft. Anders har kørt. Han finder ud af det, da han kigger efter os om lidt. Åh, ja. Den der, Anders. Ja, flere, mand. Den sad der perfekt på begge hjul. Yeah! Vi kørte jo 50 om formiddagen. Og folk, der smiler. Den gode brunsviger. Ja, den er. Ja. Ja. Smil. Smil. Og kommer så lige happy smile til kameraet her. Ned til højre, ned til højre. Yes. Godt reddet. Og det har du på film. Det har jeg så på film bag. Nice.
Den anden vej! Ikke mod hårene. Kun med. Kom så, Jan, så kører vi. Så nu er jeg glad. Ja, mand!